Jeg hedder Mille, jeg kommer fra Aarhus Arkitektskole, men jeg bor i Furesø Kommune. Og det her er et stillbillede fra Furesø Kommune. Det er et område, der er plettet med søer. Det er sådan et istidskaos, så der er søer og huller og små danske bjerge over det hele. Hvilket betyder, at det ikke er særlig landbrugsvenligt. Men det er også et område, hvor der ligger en gammel flyvestation, som nu er blevet sat i stand, og der er lavet sådan fancy andelsboliger og sådan noget. Så kommunen har jo tænkt, at det her vildnæsområde skulle begynde at shine lidt op. Så de har så hyret en masse køer. Og det er sådan faktisk den første innovationstanke her, det er, at man har ikke bare hyret endelige køer, man har faktisk hyret forskellige typer af køer, fordi køer, der skal fungerer som landskabsarkitekter, har forskellige kompetencer. En ungarsk langbors, jeg tror det er en ungarsk langbors kvæg det her. Det er det, man først sætter ind, ikke? Det er dem, der bulldozer hele lort. Så de render over nogle af stederne, og når de så er færdige, så rykker de brune bamsekøer ind, som så gør noget andet. Så jeg bor sådan i det område nu, som er sådan en ko-zoologisk have. Det er sindssygt fedt. I forskellige indhegninger rundt omkring der, hvor jeg bor, der er sådan 20 forskellige kvægtyper, som går rundt og skaber et sindssygt fedt område. Altså sådan en kæmpe fætter her, der står og troner på en bakke, er fantastisk. Så folk kommer nu ud og går tur med børnene, og det er faktisk sket. Det er rigtig, rigtig fedt, at man kan gå rundt i det her Harsgårds Furesø-område og se det. Den næste fede ting, det er, at så er der også nogle lokale folk, som mig for eksempel, som er sådan lidt gourmet-interesserede, som så lige, altså mens de er ude på tur og tænker, den har fået masser af motion og god mad, som så tilbyder sig og siger, vi kan jo godt passe de der køer. Så nu er det så sket det, at der er opstået koklapperforeningen, som tager ud og passer kvæget, sørger for, at de kommer ind, og de får alt det, de skal bruge, og så en gang imellem, så får de lov til lige at snuppe en enkelt ko. Og det betyder så, at udover at der er et rigtig, rigtig godt kommune-borgersamarbejde nu, så er der faktisk også borgerne imellem. Der er sådan dem, der bare er i det for kødet. Det er noget rigtig godt kød. Men der er også, nu har jeg selv lige fået en lille datter, så nu kan jeg også godt se, at der er også noget hygge i, at man går ned, og man er med til at tage vare på lokalsamfundet, og passer dyrene. Så det er faktisk blevet sådan et rigtig fint et projekt, som ikke bare handler om, at man skal have landskabet tæmmet, men som faktisk handler om, at man nu bruger sin egen mad, og kan være med til at passe det og tage noget ansvar for sit lokale samfund. Det synes jeg faktisk er en rigtig, rigtig smule. Så dette er et ungarsk langhårskvæg. Tak.